Allan, du er bare helt hooked på den gardintrailer der, du er. Den er bare lækker. Du må have den med hjem. Den bliver vildt glad, og jeg slæver købt den til ham. Det er lidt løst her. Den kører bare. Det er for vildt det der. Prøv at se, den kommer sgu. Ej. Det er lidt snydt her. Og lige så stille og roligt. Den kommer. Det er dem for vildt der, mand. Det trækker op igen, det der. Det er for løst. Det er sjovt, du har ikke nogen problemer der på de andre videoer, der ligger på YouTube, med, hvor du kører igennem en grusbunke. Den får du gravet dig igennem. Den får løst, ja. Så giv den dog gas. Det er, den kunne den godt. Op i det der. Den er ikke i mål. Og det mindste ser den da ikke ked ud af det i dag. Det er imponerende. Jeg skal også regne med, at han har en motor siddende ved hvert dæk. Er der en motor på Og væggen? så er der en motor inde i hver... Altså, er det automatisk spærre på dem der, eller hvad? Det er sådan en elmotor hver hjul. Så det er jo automatisk, ja. Altså det er jo automatisk spærre. Ja. Hvis den ikke har brug for at køre så stærkt med det ene hjul, så en elmotor. Nu sætter to ellokomotiver til at skubbe på hinanden. Ja. Og det ene, det bagerste, det så giver du lidt mere gas end det andet. Jamen, så kører det bare ikke så hurtigt. Fordi det kan elmotoren ikke. Aha. Så på den måde, så ja, det er egentlig et fuldautomatisk spærre, kan man sige. Den vejer kun 15 kilo. Hvad? 15 Prøv at løfte kilo? den, Allan. Den vejer kun 15 Du må kilo. tage ved hernede under fronten her. Og så i lag. Og så i laget her. Men du skal være helt ude under fronten. Du må ikke løfte det der plastik ud i snuden. Ned under der, ja. Mand. Nå. Han vejer sgu mere end sådan 2 lastbiler til sammen. Og så render vi og sidder fast alle vejen. Så det er jo klart, den kan noget, når den... Den må den da rige på, mand. Det er lige før, han kan ikke spejle det i kusinen. Kassen står lige stand. Det er et sjovt stykke legetøj. Han kan jo bare køre ind i græsset, han kan jo bare køre rundt. Prøv lige at se den flyve der. Kommer lige en svæveflyve deroppe i luften. Der er også svæveflyvebane lige Så Mads, Ja, hvad koster den? Hvad? 32. 32. Kan du køre ind i buskaget der? Du kører rundt. Du siger ikke noget, Allan. Du siger ikke noget. Ja, lad, nu skal vi i gang med at spare sammen til en ordentlig legetøj. Hva? Vi er nødt til at have den der store ekskavator, der kan fylde den der. Og der var du sgu nær samlet grønt op til kaninen. Sådan der. Bum.
Det går vores lastbil, der skulle ikke lege med det. Jeg ved ikke, hvad der er i det hul derovre. Jeg kører med. Det var sjovt at stå og filme, når han kommer helt nede bagfra, du kan bare se de der planter, der står og vipper, så kommer der sådan en frem. Det skal være Jurassic Park-lyden. Det var faktisk, da Thomas købte den, der var den ikke med den, og den kommer hjem i byggesæt. Den kommer i sådan, ligesom lastbilerne faktisk. Der skulle den egentlig have været gul, og så skulle den have hed Bell, B-E-L-L, eller... Men Thomas har så bare valgt at give den navn der, og så skulle den være orange i stedet for... Det er den samme maskine, om det er en Bell, eller en Hitachi, eller en T-Rex, eller en John Deere. Man kan også male den grøn, hvis man har lyst. Den kører, er det 12 volt, eller er det også ligesom... Helvede kommer ind, jeg er en 12 volt. Ja. Det kører alle mine ting på. På min lastbil også. Ja, ja. Det bedste er jo, at hvis du fylder den op med sten og alt det der, så kører den stadigvæk rundt, som om at det... Der er ikke... Altså det der tip der, det er altså ligeglad. Altså, jeg tror ikke, du kan fylde noget på det, eller den ikke kan tippe af. Altså. Kommer hjem til lille mor og siger, ved du hvad? Vi sælger lastbiler nu. Ved du hvad jeg har set i dag? Mor, jeg skal lige have. Åh, står der og fedter rundt der. Det skulle ikke være kørt. Det der trækdæk skulle have siddet, kan jeg se. Jeg skal ikke køre længere tilbage. Ja. Det var fordi han ikke kørte helt ud i grusen. Trækker den det, så bliver den hul. Hvis du får baghjulene ned i gruset, så kommer det godt. Det bliver lige med det hjemme. Hvad skal du med det her lavet? Nå ja, selvfølgelig. Har det ikke lastbilerne der? Ja, vi kan køre lige ned og tage det. Jeg tror, hvis jeg bakker lige ned her, så tror jeg ikke, den kan komme op i den. Nej, det gør jeg ikke.